Osteopati er en voksende profession i Danmark, og nu tilbyder vi, at du kan studere det både i Jylland og i København ved en af de største europæiske skoler, European School of Osteopathy. Osteopati er en sundhedsfaglig, anerkendt og autoriseret uddannelse. Her kigger vi på kroppen holistisk. Vi ser simpelthen på kroppen som en enhed, hvor alle strukturer og systemer i kroppen har indflydelse på hinanden, og hvis vi giver kroppen de rigtige betingelser, jamen så kan den bedre hele sig selv. En osteopat tager en patientcentreret tilgang og kigger på alle aspekter i den enkelte persons sundhed for at stille en diagnose. Vi arbejder primært med vores hænder for at reducere smerte, øge ledmobilitet, få bedre blod- eller nervetilførsel til forskelligt væv i kroppen. Derudover lærer man at vejlede patienten inden for livsstil, kost og øvelser. Ved endt uddannelse så kan man blive autoriseret osteopat, hvor man oftest arbejder i klinik. Her arbejder vi med en stor aspekt af forskellige patienter, alt lige fra spædbørn til ældre, sportsskader, mave-tarmproblemer og meget mere. I dag dækker langt de fleste sundhedsforsikringer osteopati, og det bliver kun mere og mere udbredt her i Danmark. Så hvis du godt kunne tænke dig at lære at arbejde med kroppen holistisk, hvor vi kigger på helheden, jamen så tag din karriere til det næste skridt, tilmeld dig uddannelsen og bliv en del af en af de hurtigst voksende professioner i Danmark.